se, hvor meget herværk. Så går vi ud ved spøgelseshuset. Så lad os tjekke det der, hvor meget herværk, nu laver vi lort. Hallo? Hvad siger du? Man kan ikke engang... Jo, der kan man godt se. Huk! Hvor fanden er huset henne? Det er væk. Det er væk. Ånderne har taget det igen. Jo, vi skal derhen nu. Ja, vi skal have en i det der krat der. Hvad er klokken lige nu, man 10 eller sådan noget? Vi render bare rundt ud i en fucking skov. 20-3. Vi er ude ved Skænder børnehjem. Er der nogle små børn, der vil lege med os? Vi skal ind i huset nu. Åben dør der. Er der en åben dør? Ja, der er sgu så. Vi går derind. Er du med, Tommy? Skal vi gå ind i huset? Prøv at vente. Ja, vi skal lige med. Gå derind, jeg skal lige se. Der er en dør, der er åben der. Skal vi gå derind? Ja. Gå ind og kig. Hvordan ser det ud, dem? Gå ind. Kom. Det er ikke skummelt herinde på det markere. Wow.